Ja, altså, jeg har lige købt et nyt spil, som der hedder Look On. Det er et flyspil, som en af mine venner har anbefalet. Og ja, lad os bare prøve at se, om det duer til noget. Altså, det er jo egentlig okay her, altså med nogle flyver og sådan. På menuen ser sådan her ud. Jeg tror bare, jeg vælger en flyver her. Så hvad der sker. Kæft, den er længe om at load. Og så er det fandme irriterende med det der lyd med alle de der. Okay. Please wait. Okay. Det er kraftedeme dårligt, man skal vente så længe. Så starter den jo så her. Og så trykker man S for at starte. Og så flyver jeg. For det går ud til selve flyveren. Den er så den her jeg styrer. Som jeg så kan styre sådan her. Prøv at se. Så jeg kan lave nogle forskellige loops her. Maximum angle attack. Minimum speed. Minimum speed. Minimum speed. Minimum speed. Minimum speed. Okay, jeg ved ikke lige hvad sker her, men jeg kan ikke styre en pind. Stop der! Ja! Det sker ikke noget. Det kan ikke gøre noget. Stop over der. Sådan der. Oh shit. Sådan der. Oh shit. Nej, ret op. Ja. Nå. Jeg lige skal sige med det samme, det der, det er et dårligt spil. Den her kan jeg ikke engang styre, hvad nu? Jeg kan ikke styre dem. Nå. Jeg lige skal sige med det samme, at det er et dårligt spil. Så lad være med at købe det. Look On. Air Combat Simulation. Lad være at købe det. Det er dårligt. Det er fandme dårligt.